Når min far han drak, så følte jeg skyld over det. Når vi var nede at handle, så holdt jeg altid øje med, om der kom øl ned i indkøbskurven, fordi jeg tænkte, hvis der gjorde det, så havde jeg måske gjort noget forkert. Jeg synes egentlig, at de var lidt sarte, at de lod sig påvirke af, at jeg drak lidt øl indimellem. Ja, på et tidspunkt så blev presset så stort fra min samlever, og min læge var også inde over, at jeg valgte at gå i behandling. Så da vi kommer ind i Bros, så har vi de her fælles samtaler, hvor vi får snakket sammen og får hjælp af behandlerne til at få sat ord på de svære ting. Det var rigtig, rigtig hårdt at få at vide, at man faktisk havde gjort sin datter fortræd. Jeg er virkelig glad for den øjenåbner, jeg fik i Bros. Og glad for, at vi har det meget bedre sammen nu.